Hej, mit navn er Claus Nielsen, og velkommen tilbage til... Men velkommen tilbage... Kan man sige velkommen tilbage, når det er nyt episode i et ny sæt? Lige meget. Hej, velkommen til Resident Evil 7. 7. Det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle spille det her spil. Hen over juleperioden, der begyndte jeg sådan at rydde op her. Mit lille rum her. Og... opdagede jeg faktisk fuldstændig, havde glemt, at jeg havde det her spil liggende. Jeg har faktisk næsten lige installeret det. Jeg har stadigvæk plastikken fra det spil, jeg kom i. Så jeg ved ikke, jeg tror bare, jeg har fuldstændig... Nej, nu ved jeg hvorfor. Det var fordi, jeg havde brugt så meget tid på at undgå det her spil faktisk. Fordi jeg vil rigtig gerne spille det. Det lyder virkelig interessant, fordi de har fokuseret mere på... på historien. Altså ikke fordi Resident Evil førhen ikke fokuserede på historien, men altså de har bare gjort det mere personligt, mere skræmmende, mere uhyggeligt, og de har bare fokuseret på at gøre spillet mere bedre. Må man sige det? Ah, det må godt. 5'eren og 6'eren, de var ikke helt Anyway, skulle vi ikke bare gå i gang? Jo. Normal. Vi tager den på normal, ikke? Easy, det lyder måske lige. Går lige vise, man er bare sådan nogenlunde nu. Hey, baby. Hi. I just wanted to send a quick hello, and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Yay! Oh, det var den sigt. Wait to be done with this babysitting job. And come home to my loving husband. Det ser også rigtig hårdt ud. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Whoa. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Okay. Hvad har hun løjet om? Hvorfor skal vi blive væk? Hun passer slet ikke børn. Det er det, der hun har løjet om. Men hold utro. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Gør du? Behøver du virkelig det? Behøver du virkelig finde ud af, om hun løjede eller ej? Hvis du får en video sådan 3 år senere, at hun har løjet, og du ikke skal komme. Hvor er det mig, der kører der? Okay. Jeg tror lige, du har et øjeblik. Det var mig, der kørte, og vi skulle styre direkte ind i træet. Det kunne være en flot start på det spil her. Wow. This is the place. Wow, trofæ op ned. She's alive. Det var det endelig med hurtigt. Vent, hvad nu hvis jeg ikke bevæger ham? Kan jeg sætte mig ind i bilen og køre væk igen? Wow, det ser fantastisk godt ud. Ah, find Mia.
files. No files. Jeg er faktisk ret glad for, at den lige viste, jeg har fået trofæer, fordi jeg bruger PlayStation's egen optagfunktion. Og der er et par problemer der, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg lige skal tage det siden. Nu er jeg i gang. Kvaliteten er en ting, det er fint nok. 720p, det er fint nok. Det er fint nok for mig, jeg behøver ikke være fuld HD. Så længe man ser det på en computer, ikke, og ikke man slår videoen op på fuld skærm i 40 tommer fladskærms TV, så bliver det måske en lille smule grumset. En anden ting er, at den ikke viser trofæerne, jeg får. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jo, det ved jeg faktisk godt, fordi jeg har nok slået det fra en eller anden grund, fordi optagfunktionen her på PlayStation har en eller anden grund til at springe frem, altså springe sekunder over, når den optager. Det opdagede jeg en del, da jeg var i hvert fald de første afsnit i Until Dawn, da jeg var i gang med at spille det, at den ville springe et par sekunder over, i bedste fald 2-3 sekunder, det er jo ikke noget, der sådan er noget. Det er sådan rimelig nemt at skjule i Until Dawn, det er sådan en form for filmagtigt. Så ved jeg ikke, så fandt jeg en eller anden. Er den overhovedet låst? Er der ikke nogen låst på? Come on. Jo. Hallo? Er der nogen ind hjemme? Jeg står herude på den anden side. Lykke. Hallo, det er Ethan. Jeg leder efter min 3 års forsvundne, ikke døde kone. Er hun herinde? Okay. Går jeg bare tilbage igen? Skal du ikke komme an på det? Men som sagt, en eller anden grund, så springer den en sekund over, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg er nået til. Den fortalte mig, hvordan jeg løb. Det brød jeg mig ikke om. Okay. Hey. Jeg gør lige sådan her, fordi jeg skal lige forsvare. Jeg vil gerne lige forklare det, jeg skal ikke. Den springer en sekund over. Jeg nåede til, hvad, episode 8 eller sådan noget. Jeg havde lige. Det er jo en særlig dårlig, jeg snakker om nu. Jeg var lige kommet igennem med hele det der jagtscene med Emily og sådan noget. De sidder og snakker. Der sprang 39 sekunder over. Altså 39, det er delt i hvor mange sekunder. Der måtte jeg for at det ikke skulle gå ud over min let's play, og ikke gå ud over jer, der gik jeg ud af spillet, slettede min save data, og startede helt forfra, bare for at få de 39 sekunder. Det kan jeg ikke gøre her, for jeg kan ikke skjule det på samme måde her. Fordi Until Dawn var sådan en form for spil, der lagde sådan en rimelig høj effekt på det der filmformat, halløjsa. Så det er bare sådan en lille opmærksomheds, at hvis du ser videoen her hoppe, så er det derfor. Jeg kan ikke rigtig gøre noget for at skjule det, så ja. Nå, nok. Skal vi ikke bare spille noget spil? Åben sesame. Hvad er det her? Det ligner en eller anden form for sådan en nyhedskuriosa. Det er mit højt stativ. Super Gators! Episode 17. Sneak into Louisiana Ghost House. Join us. Og det er skrevet i fantastisk, med en fantastisk god rød tusch. Okay. Ghost House. Det lyder jo fantastisk. Accepterer hendes gave. Er jeg skrevet der? Hvad er det? Okay. Jamen, fordi du ikke gider åbne døren, så tager vi da bare. Det her, det virker allerede som en ufattelig dårlig idé. Vil jeg gøre det her, hvis hun havde været forsvundet i 3 år? Hvad er det for? Fan
Fantastisk. Vi er til... Vi er tilbage. Hvor gik han hen? Hende? Han? Var det en mand eller en dame? Jeg ved ikke. Nej. Personen gik den vej her. Jeg kan allerede ikke lide det her. Okay. Hvad er det? En sadel? En hest? Hest. Det ligner ben. Hesteben. Koben. Koben. Altså et rigtig koben, ikke sådan et lavet af jern. Er et koben lavet af jern? Metal? Aluminium? Er det det? Er et koben? Det ved jeg ikke, det bliver lidt slå op. Okay, vi skal ikke den vej til. Okay. Det virker sådan almindeligt. Hvis du skal have en eller anden form for indikator om, at den her vej, den burde nok ikke gå, så kan det næsten ikke blive mere tydeligt, kan det? Mand 3. Godt. Jeg bruger mig ikke om det der. Okay, så hun har været forsvundet i 3 år. Der er ikke nogen, der svarer på den der intercom, halløjse. Du bryder teknisk set ind på en grund, vi ikke har nogen adgang til. Vi er blevet nægtet adgang. Og ikke nok med det, så skulle vi simpelthen kravle under de der koalter. Og der ligger døde. Det fandt jeg bare, det var super. Ja. Hvad er okay? Okay. Håndtaske. Hey! Det var da sådan rimelig snaske. Haha, trofæ op noget. Okay. Den taske der, den er altså den rimelig god stand, hvis man tænker på, den har ligget ved siden af det her i 3 år. Det kan jo selvfølgelig være, at den bare lige er blevet smidt ud nu. Ja, så er det vel. Jeg kan høre lande, der kryber igennem græsset, men det er fordi, ja, det er mig, der går igennem græsset. Jeg bliver... I de her type situationer, der er jeg min egen værste fjende. Nej, gyng. Hvorfor har jeg sådan en fornemmelse af, at jeg bliver overvåget? Nope. Det gør jeg ikke. Kom. Meget mørkt. No. Hvor fik jeg lige den der lommelygte fra? Fanden, du skal da endelig ikke åbne helt. Hallo? Er der nogen hjemme? Fuck! Nej, er det ikke fordi, jeg lige sådan går og er sulten? Okay. Okay, jeg går ud fra, at jeg skal have en eller anden form for nøgle eller noget for at låse den op. Jeg er ikke... Jeg er ikke først i. Det...
Sidder ikke allerede lidt sulten? Jeg er ikke sulten, siger jeg. Åbner køleskabet. Oh god. Over 20 mis forsvundne personer i 2 år. Jo så. Og ja, ja, den foregår der. Går vi ovenpå først? Det er mit valg, at vi går så langsomt lige her. Wow, det var overraskende, lille loftrum. Ah! VHS. Fantastisk. Hvad er det her? Oh, vi kan gemme. Oh, fantastisk. Super. Godt. Okay, jamen indtil videre, så har det her spil gjort en fantastisk god udsigt i at skræmme mig for lidersands. Nej. Åh, det var min skygge. Jeg er ikke tryg ved det her. Jeg kan ikke... No. Det var den. Skide skyg igen. Men ja... Hey, wow. Okay. Betryggende. Okay, en eller anden pige i alt for korte shorts og en hvid tanktop, som bliver overvåget af en eller anden mand. Fantastisk. Er det en sikring? Okay, til trappen. Fantastisk. Jamen, det ville ikke være et Resident Evil-spil, hvis ikke vi skulle ud og finde et eller andet. Jeg havde en idé om, det ville ske. Men jeg skulle... Wow, okay. Den her situation, den virker... Jeg prøvede mig ikke om at døde tom. Den her situation, den bliver værre og værre, jo længere vi når ind, synes jeg. Lille hyggelige familiebillede. Jeg kan afspille båndet. Fantastisk. Dialect house footage og videotape med dialect footage. Okay. Wow. 1. juni 2017. Clancy James, abandoned house. Well, okay. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want to. For your lord to. Okay. Det er ret cool. This new guy? I'm not feeling it. Det der hus de er i nu. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro, just like we always do. Just try to say the same thing, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Yep, jeg fik det lige i kassen, du. Oh. Vi har det. Det kunne være, at jeg skulle vende det. Det er mig, der kæmmer, men jeg går bare.
Get out of the way. Ja. Skub dog til, mand. It's locked. After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? Nope. What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Eddie? Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Jeg tror, det er derfor, jeg aldrig nu sidder ved kamera, man. De kommer hjem, og de op der, jeg har filmet alt andet end det, det er sgu. De kommer hjem og kigger lidt alt det der videomateriale igennem. Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. Ha! The usual. How long okay. Do you say this place has been abandoned? 3 years. Okay. Wait, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not bad. Oh, ikke nogen den her. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Okay. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Hvorfor tager du også de gode sko på, når du ved, du skal ind i et hus? Der er... I had my shots. Although, this will make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Clancy, you see where Andre went? Nej, jeg var i gang med at tjekke... Where is he? Unfucking believable! This is the last time I worked with that guy. Uh-oh. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Ah, jeg vil ikke sige, at jeg er en god kameramand. Okay. Jeg ved bare, at der springer ud foran mig på et eller andet tid. What the fuck was that? Det ved jeg da ikke. Hvor skal jeg vide det fra? Jeg har ikke været her før. Jo, jeg har været her før i fremtiden, altså. Andre! Hallo? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? Bulu, bulu. Andre, hvor er du henne? Bulu, bulu. What the hell? Hvad laver du der, Mark? Oh, der er et håndtag under... Alright, new deal. We find Andre and we go. We fuck this show. Okay. Efter dig, du. Man, de har virkelig ramt atmosfæren i det spil her. Perfekt. Og der, jeg sidder konstant og venter på et eller andet, der springer ud foran mig. You first. No. Coming down the ladder. So you first. Tak for det. Fint. Tak for det. Det virker også som kommer du så ned? Du. What do you see? What is it? Det ved jeg ikke. Jeg skulle ligesom filme dig, der kom ned af den her åndssvagt lange, mørke, uhyggelige stige, ikke? Andre? Er du okay, buddy? Okay, Andre? Okay? Han er der ikke. Han er blevet Blair Witched. Wow! Andre? No. Jesus. Og vi er tilbage. Fantastisk. Jeg skriger, hvis der er nogen, der står bagved.
Åh, fantastisk, vi lige hernede igen. Andre? Nu kan jeg ikke komme op. Dammit. Fantastisk. Fantastisk. Ind i helvede. Fantastisk. No. Hvorfor? Du brugte begge hænder, men hvordan holder du så lommelygten? Andre? Daddy, I will not. I'm sorry. Sorry, Daddy. Sorry. Men det her, det har da taget en helt anden drejning i forhold til de forrige to spil. Og jeg absolut elsker det. Jeg både hader og elsker det på samme tid. Mia? Så hun er i live. Ben, dead. Harold, turned. Arthur, turned. Tamara, turned. Death. Er Mia på listen? Mia Blank. Jeg ved ikke, er det en god ting eller en dårlig ting? Okay, så hun er i live, og vi er usikre på, om hun er turned. Hun er vel forhåbentlig ikke død. Mia? Thank God I found you. It's me. Yeah, Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, I wouldn't. Did I? Yeah. I to omgang. Did he see you? Who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now. Daddy? Daddy? Andre? Daddy? Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Sikker. Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Ja. Det giver egentlig meget god mening. Hun mister jo fuldstændig tidsfornemmelsen, når hun er låst inde. What the? What is this place? What'd they do to you? Not now.
We need to get out of here first. God plan. I think it's this way. Men, whoa, du har været her i 3 år, du tror det er den her vej? Oh god. Virkelig indbydende. Fy for. Sådan. Okay, ikke af. Jeg tror, vi holder her på første episode. Jeg er yderst interesseret i det spil, og der er så færdig atmosfæren, den er... Ja. Jeg spiller videre. Vi ses. Og håber, I kommer tilbage. Hej.